Den stillede opgave lyder således. Vi skal øge kendskabet til organisationen Børn, Unge og Sorg blandt de fagfolk, som kommer i direkte berøring med forældre, børn og unge i familier med alvorlig sygdom eller død. Fagfolkene skal vide og huske, at de skal henvise til børn, unge og sorg, når de møder et barn eller en ung i sorg. Hvilke fagfolk er en naturlig del af processen, når man mister eller oplever alvorlig sygdom i familien? Lægen eller sygeplejersken, klasselæreren, præsten eller bedemanden. Vi har taget udgangspunkt i klasselæreren og de lærerstuderende. Vi har fundet ud af, at de lærerstuderende er nervøse for at komme ud i den virkelige verden og de menneskelige udfordringer, der følger med jobbet som lærer. Og at børn i sorg har behov for, at deres klasselærer har den nødvendige viden til at hjælpe dem godt tilbage i klassefællesskabet. Vores mest interessante indsigt er dog, at lærernes eneste kilde til viden om børn i sorg er Google. Så det egentlige problem er, på nuværende tidspunkt ved lærere og lærerstuderende ikke, hvordan de skal hjælpe barnet i sorg godt tilbage i klassen, og ikke mindst, hvordan de hjælper klassen til at forstå barnet i sorg. Løsningen: Redskabskassen til sorg i klassen. Den indeholder en YouTube-kanal med vidensvideoer til lærere og lærerstuderende. Du har mulighed for at downloade både film og printmateriale. Elementerne i redskabskassen omhandler følgende: generel psykologisk viden, håndtering af barn i sorg, handlingsplan til at informere klassen, aktiviteter, der indleder til samtale, undervisningsforløb og cases. Med denne kasse gør vi klasselærerne og de lærerstuderende opmærksom på, at der er hjælp at finde hos børn, unge og sorg.